handler om dig, Jakob. Om det, du har gjort. Det, der interesserer folk, er det store menneskelige drama. Det skaber sorg. Lidelse kræver hævn. Det handler om gevinst og tab. Tår. Reporteren iagttager lidenskabernes tumulter. Han beskriver dem. Er den beskrivende og den beskrevne? Er den nødvendige afstand og forskel? Den lyser jo også ud af fotografierne. Gør dem talende. What really is and what I really know.